En 1-0 sejr hjemme over Galatasaray. Hvad var det, der gjorde, at I kunne trække den i land i dag? Ja, vi forsvarede ekstremt godt, altså det må vi sige. Spillet var ikke lige kørt hele vejen igennem. Vi spiller en rigtig god første halv time, og så er det ligesom om, at vi har lidt problemer med bolden, og nu har jeg også lidt problemer med ørerne. Men ellers så går det fint, og så må jeg sige, så forsvarer vi den jo hjemme sidste time, og det skal man også kunne. Hvad synes du, det fortæller om jer som hold, at I leverer den her præstation? Ja, vi er på rette vej. Vi starter den her sæson rigtig skidt, og nu er det som om, vi har fået vendt bøtten lidt. Vi begynder at kunne spille til 0. Det har vi faktisk rent faktisk gjort nogle gange her på det seneste, og det er dejligt, og det gør det ekstremt nemt. Eller det gør det nemmere at vinde fodboldkamp. Men man må også sige, den første halve time, vi laver der bør vi jo næsten lukke kampen. Ikke? Altså, fantastisk fodbold, vi spiller der, straffer dem på nogle kontraløb. Ikke? Men får det ikke lukket helt, og så lever kampen jo, men vi er på rette vej. Den her sejr og det uafgjorte resultat i den anden kamp gør jo, at det ser meget lige ud på nær Real Madrid, der står lidt af. Hvordan ser du perspektiverne i gruppen? Ja, så altså, vi må sige, at vi har jo den to svære kampe tilbage. Det må også være realistiske, men nu er det muligt, og det er vigtigt, at man stadigvæk lever, og det tror jeg, vi kommer til at gøre helt til slut, så det er jo fedt. Der har været meget snak om Galatasarays fans og den stemning, de ville bringe. Hvilken stemning synes du, FC Københavns tilhængere bragte i aften? Fantastisk. Det er jo en væsentlig årsag til, at vi kan levere de resultater. Det er vores fantastiske fans, som bare leverer varen, når vi er ude og spille i Europa, om vi spiller hjemme eller spiller ude, og det er fantastisk at være en del af, og jeg er stolt på deres vegne. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.